Stærkt. Bliv tilbage. Ja, fint arbejde. Stærkt, bare bliv tilbage. Stærkt arbejde. Ja, sådan. Bliv ved på den måde, det ser super godt ud. Kom så, hold koncentrationen. Kom så. Ja, det ser fandme stærkt ud. Kom så. Ja, lige præcis. Kom så, 2 mere på samme måde. Stærkt. Kom så, den sidste her. Kom så, hurtigt under. Ja. 10 styks. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 og 10. Stærkt. Kom så. God form hele vejen igennem. Ja, lige præcis. Bare tag en af gangen. Stærkt. Fint. Få trykket igennem med benene. Hele vejen op. Ja, lige præcis. Kom så. Bliv med den. Bliv med den. Kom nu. Ja, lige præcis. Hold koncentrationen. Kom så. Kom så her. Ja, sådan. Kom så. Hold koncentrationen. Ja, ram den lockout lige med det samme. Ja, lige præcis. Rigtig stærkt. Kom så. Hold koncentrationen. Find balancen. Ja, det er stærkt. Kom så. Kom så. Hiv det sidste ud her. Kom så her. Hele vejen igennem og på plads. Ja, sådan. Stærkt. Hold fokus. Sådan. Kom så den sidste her, Simon. Ja, lige præcis. Stærkt. Kom så, hold formen, det ser super godt ud. Stærkt det der, Simon. Hold koncentrationen. Stærkt. Kom så. Kom så hele vejen igennem. To. 3. Kom så. 4. Brug benene til at drive den op over hovedet. 5. Kom så. 6. Det er rigtig flot det der. Kom så den sidste her. Ja, sådan. Hold formen hele vejen igennem. Sådan. Ram det lockout lige med det samme. Flot. Kom så. Koncentration her. Kom så. Lige præcis. Få ramt det lockout. Kom så. Du har den her. Ja, sådan. Fint kæmpet. Bare commit til det. Kom så her, Simon. Ja, flot løb.
Hele vejen igennem. Ja, lige præcis. Flot. En gang til. Tryk til med benene og kom på plads. Kom så her. Ja, det er flot. Ram lockoutet med det samme. Kom så. Stærk, Simon. Kom så her. Kom så. Koncentration. Hurtigt på plads. Ja, sådan. Stærkt. Godt arbejde. Var det hårdt? Nej, kun til sidst. Rigtig stærkt arbejde.